Det bliver en lang dag, mand. Yes, det er seriøst bare livet, når man kommer herud. Og så Og så har Brian allerede kogt vand. Hold kæft, lyset er pænt herude. I dag, der skal jeg være vågen i 24 timer. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg tænker umiddelbart, at 24 timer er ret lang tid. Rykker lige kameraet lidt her. Jeg har vold mange ting, jeg skal i den her weekend her. Så hvad er bedre end at lige være vågen i 24 timer, så man i hvert fald helt sikker på, at man når det. Altså, det er alt for tidligt at begynde at joke. Første gang, jeg tjekkede klokken her til morgen, der var klokken 8.49. Lad os runde den op og sige 8.50. Så i morgen klokken 8.50, der må jeg gå i seng. I skal ikke undre jer over, at jeg vågner med makeup på. Jeg sov med det på. Jeg sidder og skal til at spille Sims 4. Jeg har fået en kampagne for Sims 4. I har nok allerede set den på det her tidspunkt. Hvis I ikke har set video, jeg er blevet blad. Så vil jeg da helt klart anbefale, at I kan finde den heroppe. I princippet arbejder jeg, men jeg spiller Sims. Fuck, jeg elsker mit job. Det er lidt over en time siden. Jeg ved ikke engang, om I kan se det, men den er 21 minutter over 10. Fuck, jeg ryster på at se. Jeg sidder stadig og spiller Sims. Jeg har sættet den sidste time og prøvet at bygge et hus. Hvor mange sætter sig faktisk ind i Sims og bygger et hus? Det er sådan den gang, hvor man lavede med Barbie'er. Så satte man det hele op og valgte sin Barbie og det tøj, hun skal på. Og så gider man ikke mere. Mit ben, det sover. Jeg har siden sidst, jeg tjekkede ind, så har jeg faktisk filmet. Jeg har stadig halvdelen af videoen endnu. Jeg har selvfølgelig ikke filmet, at jeg filmede den, fordi det ville da bare være mega åndssvagt. Min roomie kommer hjem om cirka 2 timer, og så er det så, at jeg tager ud med hende. Så tager vi ned til Nordhavn og soler os lidt. Jeg er allerede ready. Min roomie skrev til mig, at han havde noget pizza herude, som jeg godt måtte spise. What is this? Me no like this. Jeg er ikke helt sikker på, hvorfor han giver mig det. Hvis jeg dør, så var det Brians skyld. Det er jo ikke engang en challenge endnu. Indtil videre har jeg jo bare en helt almindelig dag. Jeg er taget ned til Nordhavn med det og min roomie, fordi jeg var ved at blive sindssyg af at være inde for i det her gode vejr. Det var bare... Hvor meget tager jeg for det? Prøv at røre hans fod. Er du klar? Har du set hans fod? Ej! Hvad var det? må du godt spise dem her? Mhm. Ja. Der er masser af fedt i. Det er som dig. Ej. Klokken er 5:30. Det er stadig en almindelig dag. Jeg føler bare, at jeg har dokumenteret min dag. Som var fucking kedelig. Må jeg få nogle givet? Ja. Jeg tænker ikke, du har tænkt dig at spise alt dem her. Det er fandme flot. Den er 8:05 nu. Stadig en almindelig dag. Jeg skal til at lave aftensmad. Eller... Jeg skal til at proppe en frysepizza i ovnen. Jeg laver rigtig mad, men du er bare alene, eller jeg gør det. Jeg er i gang med at vaske tøj. Jeg har sorteret hele lortet. Jeg har tænkt mig at vaske det i løbet af natten. Okay. Derudover så er jeg stadig ikke færdig med min Sims-video endnu. Nu skal jeg se, hvad jeg har købt. Og jeg køber aldrig sådan noget. Jeg har købt 2 Red Bull, men det var bare dem her, de havde på tilbud. Og så har jeg købt smør. Se, så jeg tager ikke på, men måske får jeg lidt uregelmæssig hjerterytme. De får så en flot plads herinde. Det er fandme godt, de ikke skal stå der længe. Nej! Jeg tror, den her video bliver sindssygt kedelig. Klokken den er 21:24, og jeg laver nu dagens anden kaffe. Det er sådan det her tidspunkt, jeg plejer at blive træt på. Altså, jeg kunne mega godt tage en lur, tror jeg. Jeg har hørt, det virker at danse lidt. Nej, jeg har ikke. Jeg prøvede også bare at se, hvor vildt fedtet mit hår er, altså. Det passer da også bare skide godt med, at jeg også har menstruationssmerter nu. Ej, der er en baby, der græder. Det er mig inde i det der. Det synes jeg er den bedste idé, jeg har fået, det er at være vågen i 24 timer. Fordi så kan jeg nu lave alt mit vasketøj. Jeg redigerer stadig, og jeg har kun lavet 4,5 minut. Så det er jo bare skide godt. Jeg er ret træt allerede, og det er lidt irriterende. Kun lige 9 timer til, at jeg faktisk skal i seng. Jeg skal så meget have noget mere kaffe. Ellers så falder jeg død af. Hvorfor er det her så hårdt? Det hjalp ret
ret meget på det. Hvis du er træt, bare dans lidt. Jeg kører på 16. time. Vågen, og jeg har åbenbart glemt, hvor min mund er. Jeg har spildt kaffe ud over hele det her tæppe. Det, jeg har holdt så vågen med mig. Det er din skyld. Er du vågen? Jeg vil sige ja med det. Ja, det er sgu meget nemmere at give mig skylden. Jeg kan godt tage det. Ej, prøv at tænke, hvis jeg fløj, hvis jeg... Vi får teknisk set også penge for at drikke sådan noget som Red Bull. Fordi der er pant på. Fuck jyder hårdt. Jeg troede, du sagde fuck jyder. Så bare kig. Fuck jyder hårdt. Det gør mig så mærkeligt at være så længe op. I need to remove this ugly ass makeup. Det kan du ikke, der er mand. Der er sgu ikke en mand inde på mit værelse. Så ville jeg sgu nok have bemærket det. Jeg føler, jeg har været mange stadier igennem her til aften. Klokken 22 var jeg bare sådan helt færdig. Og så sådan klokken 1, så var jeg bare mega overtrådt. Og så nu, der er jeg bare helt vildt smadret. Jeg føler bare, at mine øjne de lukker lige om et øjeblik. Det er stadig vågen. Det er faktisk rigtig nice, at du holder dig vågen sammen med mig. Jeg har det bare underligt med at børste mine tænder, når jeg sådan ikke skal i seng endnu. Altså, jeg sagde godt nok til det, at jeg ikke ville gå ud i poolen, men jeg overvejer helt vildt meget at gå ud i poolen. Det er, hvis jeg nu skifter sit badetøj. Oj, det er koldt. Fuck, det er koldt. Ja, kan du se det? Jeg tror faktisk, det er varmt. Åh, det er dejligt. Ej, nu går det koldt her. Det er virkelig koldt. Min tænder, den klapper. Det kan du ikke. Ej, lad være, jeg får en høren på. Ej, se på den, hvis de spørger, så siger vi det i vores. Og så håber vi på, at de ikke ser YouTube. Fuck, glem. Jeg løber ikke til. Glemmer jeg ikke. Nu er jeg fandme vågen. Den er 3:09, og jeg føler mig allerede meget mere vågen. Det hjælper sygt godt. Nu laver jeg en kaffe mere. Så håber jeg lidt, at jeg kan blive færdig med den der åndssvage video der. Se mine fusser. Den har min mormor lavet til mig. Vi røg blade. Ej, fuck nogle mega stenertyper. Hvad så nogle bjergpumser? Kan man ryge det her? Vi er nogle likey jokes. Bedre de grøntsager. Kaffe er der altid for mig. Ærligt talt. Har jeg været i poolen, eller har jeg røget crack? You never know. Man burde tage en dukkert klokken 3 om natten noget oftere. Klokken den er nu 4:27, så den er 4:30. Jeg havde prøvet at gå ud for at se solopgangen, men den var bag træerne. Som I kan se, så er det begyndt at blive lyst udenfor nu, og jeg er begyndt at blive mega sulten. Klokken er 6:15. Jeg er helt vildt sindssygt træt. Men der er bare stadig sådan 2,5 timer tilbage. Jeg ved ikke engang, om jeg kan mere. Altså, jeg er så træt. Så er det vist blevet tid til den her. Jeg har det ok optur over, at jeg næsten er færdig med at vaske alt mit tøj. Det havde jeg faktisk ikke regnet med, at jeg ville nå. Tyller alt min morgenmad ned med en Red Bull. Så lang tid tilbage. Altså, man må sige, at jeg har virkelig fået klippet meget af den der video der. Det er fandme også hårdt at sidde og bare arbejde 24 timer streg næsten. En time tilbage. Jeg har bare ligget og sådan tjekket min mobil det sidste stykke tid. Og jeg fatter ikke, at der stadig er en time. Jeg har seriøst nået til det punkt, hvor jeg venter bare. Jeg laver ikke engang noget. Jeg vil gennemføre det. Jeg ligner lort. Og jeg har 2 sweater på. Hvad sker der også for det? Jeg gider ikke at se helt færdig ud. Inden det bliver for sent, og jeg skal til seng, så kommer jeg lige noget selvbruner i ansigtet. Jeg har ingen idé om, hvorfor jeg ikke tænkte på at gøre det noget før. Nu ser jeg lige pludselig meget mere levende ud. Endelig. Klokken er 8:50, og nu glæder jeg mig så meget til at sove. Tak fordi, at I så med, og hvis at I godt kunne lide den her video, så husk at give den et like. Giv den også lige et like for, at jeg har været så mega dedikeret. Og husk selvfølgelig at trykke abonner, hvis der er, at du ikke allerede har gjort det. Så ses vi i min næste video. Hej hej.